Og ja, hej alle sammen, og velkommen til denne video. I dag har jeg lavet en 50 og 60 som special. Og ja, jeg ved bare ikke, hvad jeg skal lave. Men jeg er mega glad. Ja, men okay, ja, jeg er først. Jeg gør bare noget random nu. Jeg prøver først at balancere på et balancebræt, og så spise mel herfra, og så ser melet her, og så Kom så. Der blev lidt rødlig. Ja, alt der, men ja. Ja, og så til den næste. Bam, bam. Bagepulver. Meget rød. Ja. Så tager jeg lidt. Jeg gider ikke så meget. Og det er min der. Ah, shit. Ja, så ja, jeg blæste lige noget mel op i hovedet på mig selv, så det var meget dejligt. Det der bag på mig der, det smager bare ikke godt. Og så til det sidste, eller næst sidste, jeg ved ikke, det kommer snart. Så nu går vi til det aller sidste. Og det sidste, det er, jeg skal smaske de her æg i mit hoved. Og så skal jeg nu, ja, jeg gør det. Jeg har lige skiftet bukser, så jeg ved ikke. Okay, skal jeg gøre det? Okay, jeg gør det for jeres skyld, og de 60 og 50 special. Shit. Scheiße. Leisen Scheiße. And Leisten die Scheiße. Det var ikke det rigtigste i verden. Det er hårdt. Shit også. Shit. Kan se ægget og det er ægget og ja, alt det der. Så, ja, så ses vi bare i min næste. Lige kommet op fra roseren, fordi jeg skulle lige skylde det der æg af og sådan. Og tak for de 60 subscribers, og please skal jeg få 70 eller mere. Så farvel.